Hej og velkommen til Fronterne Mødes. Mit navn det er Helene Marshall, og i dag skal vi snakke om sundhedsmyter. Vi bombarderes i dag dagligt med forskellige og modsatrettede sundhedstips, både på de sociale medier, i tv og i verden omkring os. Men hvordan finder man ud af, hvad der er sandt og hvad der er falsk, og kan man overhovedet snakke om sundhedstips, der gælder for alle? Vi har inviteret ernæringsekspert Hanne Krogh Sheridan med i studiet, så vi forhåbentlig kan blive klogere på de mange forskellige sundhedsmyter. Hej Hanne, og velkommen til dig. Tak fordi du vil være med. Tak for det. Du er jo uddannet ernæringsvejleder. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, det er en uddannelse, som jeg har taget over små 3 år. Et deltidsstudie, som har fokuseret på sundhed og mad og ernæring. Og hvordan bruger du så din uddannelse i din hverdag? Jeg bruger den jo hele tiden. Jeg tænker ikke altid på det mere, men jeg laver mad, som er rigtig sundt. Og så har jeg også et stort fokus på det, fordi det skal smage godt. Det er klart. Hvad tænker du om vores generations forhold til mad den dag i dag? Jeg tænker, at der bliver talt om og tænkt meget på mad. Og mad er meget tilgængelig i dag. Man kan få mad 24 timer i døgnet. Ja. Men der bliver brugt rigtig meget lidt tid på at lave mad. Ja. Har du nogle særlige ernæringstips, som du tænker, dem kan alle have godt af at få at vide? Ja, det er hjemmelavet mad, og det er mad med rigtig mange grøntsager. Godt. Nu skal du høre, vi har lavet sådan et sandt eller falsk skilt, som vi godt kunne tænke dig. Tænk os, at du brugte det her i den næste runde, hvor vi nemlig kommer til at stille dig nogle af de mest brugte sundhedsmyter. Mm. Og så skal du selvfølgelig bede eller afkræfte dem og gerne uddybe dem, hvis du har mulighed for det. Ja. Så den første sundhedsmyte, det er, mørk chokolade og rødvin er sundt. Sådan i de mængder, vi kender det, så vil jeg sige falsk. Falsk. Men der er stoffer i både rødvin og i kakaoen i chokoladen, som er rigtig sunde for os. Det er godt at høre. Så med måde kan man godt tage... Ja. Men det stof, der faktisk er i rødvin, som er sundt for os, det er faktisk alkoholen. Okay. Ja, og det tror man måske ikke lige præcis, at det er det. Nej, det havde jeg ikke regnet med. Men det har også noget at gøre med, hvordan, når vi indtager noget mad, hvordan optager vi det? Og det er ikke altid, at vi optager de sunde stoffer. Nej, okay. Og for kakaoen, der er det jo, altså en kakao er jo, kakaobønnen er jo en grøn sag. Oh. Og kakaoen indeholder nogle plantestoffer, nogle kemiske forbindelser, som faktisk er med til at beskytte vores celler. Det er jo dejligt at vide. Ja. Lad os gå videre til det næste, som er, mælkeprodukter er usunde og giver uren hud. Det er jo lidt svært, men jeg vil sige, at det er sandt, når vi taler om voksne mennesker. Okay. Mælk er jo i pattedyrs verden noget, som babyer og dyreunger får at vokse af. Ja. Så mælk er et rigtigt stærkt ernæringsmiddel, kan man sige. Det er virkelig noget, man kan få noget ud af. Men det er ikke meningen, at voksne skal spise det. Det er jo, mælk er jo blandt andet smækfyldt med hormoner. Okay. Blandt andet væksthormoner, som får de her små babydyr, mennesker, til at vokse. Og det er godt, fordi det er jo det, vi skal for at blive store og stærke og kunne overleve. Men det er også nogle hormoner, der forstyrrer vores hormonsystem. Og det kan blandt andet være det, at man får uren hud, når man kommer i puberteten, fordi man i forvejen har ret meget koks i sine hormoner, og der sker en masse ting. Okay. Ja. Ja. Godt at vide. Så mælk er til, mener jeg, til unger, okay, og ikke til voksne. Men man kan godt få det for havregrynene om morgenen? Det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Og der er selvfølgelig forskel på folk. Nogle kan bedre klare det end andre. Nogle de kan tåle mælkeprodukter som den der helt almindelige mælk, og andre de har det bedre med fermenteret, altså yoghurt og så videre, oste. Okay, ja. Ja. Det næste, det er 6 små måltider om dagen er bedre end 3 store. Ja, og det er jo igen ligesom alt muligt andet. 6 var bedre end 3. Jeg vil sige, at 3 er bedre end 6, så det er falsk. Godt. Og det er jo også igen min holdning, og der er sikkert forskellige folk, der vil sige nogle forskellige ting.
hvis man spiser rigtig godt 3 gange om dagen, altså får alt det, man har brug for, og er mæt i det, de timer, der ligger imellem måltiderne, så er det det bedste for ens blodsukker. Okay. Det der er rigtig vigtigt, det er, at man har stabil blodsukker. Ja. Man får et ustabilt blodsukker, for eksempel ved at spise rigtig meget sukker. Man kender jo det der med, at man spiser noget chokolade, og så går det ikke særlig lang tid, så er man rigtig sulten igen, så ens blodsukker stiger hurtigt på sukker og hvidt brød og ris og pasta og så videre, og falder hurtigt. Ja. Så 3 gode måltider om dagen med rigtig mange grøntsager og rigtig mange sådan grove ting, kerner, frø, rugbrød. Det er godt. Det er bedre end 6 små. Ja. Så er der den her, som jeg tror er ret omdiskuteret. Gluten er usundt. Ja. Det er det ikke. Gluten, det er en fin ting. Godt. Men igen, ligesom med alt muligt andet, vi får det bare i utrolig store mængder, og det kan give nogle problemer hos en del folk. Nogle, de synes, at de sådan er oppustet, når de spiser for meget brød, og det er også det, der sker. Ja. Gluten er jo et protein, som findes i hvede blandt andet, og rug og havre og andre kornsorter. Det er ret svært at undgå i hvert fald. Det er rigtig svært at undgå. Det, man kan gøre, det er, at man kan spise mindre gluten. Altså ligesom i gamle dage. Altså faktisk så hed franskbrød i gamle dage hvede kage. Så hvis man kigger på det lyse brød, og de der altså ting, som er afskallet, også ris og så videre. Hvis man kigger på det som noget, man spiser til fest eller weekenden, så tror jeg, man er noget rigtig langt. Og så kører man på rugbrød eller langtidshævet hvedebrød med meget hele korn i. Det vil være rigtig godt. Okay. Men gluten er ikke decideret usundt. Det er godt at vide. Og det er heller ikke farligt. Nej, godt. C-vitamin forhindrer forkølelse. Man kan sige igen, det er sandt, men man kan jo ikke bare spise en masse C-vitaminer, når man forkøler og tror, at det går væk med det samme. Nej. Man kan bruge C-vitamin som sådan ret effektivt, hvis man kan mærke, at nu er jeg ved at have noget, måske er ved at blive forkølet. Så kan man faktisk godt tage sådan en kur, hvor man spiser C-vitaminer 3 gange om dagen. Okay. Og igen, det er jo ikke ligegyldigt, hvilket slags C-vitaminer man spiser. Er der noget C-vitamin, du får? Eller er der en frugt, hvor du får det endnu mere fra? Altså citrusfrugter ved vi jo, at det er rig på det, men grøntsager generelt er meget rig på C-vitamin også. Okay. Grøntsager generelt, vil jeg sige. Ja, og så får du jo også alle mulige andre gode vitaminer og mineraler, fordi vi skal have et bredt spektrum af alting. Vi skal ikke kun have C-vitamin. Nej. Hvad så med sådan noget med at tage vitaminpiller? Dem kan også være med til at forhindre forkølelse eller hvad? Ja, altså jeg anbefaler altid at spise dagligt vitaminer. Okay. Som indeholder hvad? Som indeholder et altså sådan lidt af hvert, både på vitamin- og mineralsiden. Okay. Og når man har alle vitaminerne i sig, så kan man godt, så kan man meget bedre, være sund og rask, fordi at de her vitaminer, mineraler og sporstoffer, de hjælper hinanden. Så det duer ikke bare at spise vitaminpiller, så skal man spise dem, eller C-vitaminer, så skal man spise dem sammen med en multivitaminpille, for at få en bedre effekt. Okay. Og så der er den sidste her, som er, saltet mad er godt mod tømmermænd. Nej. Falsk. Falsk. Vi mangler ikke særlig meget salt i vores krop, men det er rigtig rart at spise saltmad. Altså det er de færreste mennesker, der ikke kan lide chips. Og det har man jo ofte lyst til, når man har drukket dagen. Ja, men man har også tit lyst til det, mens man er fuld, ikke? Jo, men det er der desværre ikke. Det er desværre ikke altid Nej, godt. Det ville være godt, og nogle de mener, at man skal drikke noget ingefær citronsaft, men det der jo er, det er, at ens lever er på overarbejde, og man er forgiftet. Ja. Så man skal drikke en masse vand, tænker jeg, og måske lade være med at drikke så meget altid. Okay. Eller drikke noget vand, når man drikker alkohol. Jeg husker at drikke vand, imens man drikker alkohol. Ja. Det har jeg også hørt før. Ja, det er igen alkohol. Det der med mængderne. Ja, lige præcis. Alt med måde. Ja. Så ved jeg, at der er mange, der er vild med det der med at snakke. Det er jeg også personligt selv fan af. Men har du sådan en særlig snack, som du tænker både er sund og lækker og okay hurtigt at lave? Ja. Altså jeg har en... jeg laver tit en... Det er altså en kage. Så altså sund. Der er helt sikkert nogle sunde ting i den her kage, som er lavet af tørret frugt og masser af mandler. Og peanuts er der også i den. Ja. Peanutbar. Lækkert. Og så er der mørk chokolade i.
Og man kan selvfølgelig vælge grader af mørk chokolade. Men, hvor kan man finde den opskrift henne? Den ligger på vores blog, som hedder ohgastronomy.com. Ja. Peanut bar, ja, det hedder den. Okay. Og når man kan sige, at det er en kage, der er sund, men den er jo selvfølgelig propfyldt med sukker, for der er rigtig meget sukker i tørret frugt. Det har vi ikke brug for særlig meget af. Okay. Men tørret frugt indeholder jo også nogle gode fibre og mineraler og rigtig gode fedtstoffer i mandlerne og de her peanuts. Og tilbage til det der mørke kakaopulver, der er i chokoladen. Så det er en kage, ja. Mm. Men den er bedre end en marsbar. Det er den 100%. 100%. Ja. Godt. Så har vi også hørt lidt rygter om, at du er ved at starte et nyt projekt i Aarhus. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre lidt mere om. Ja. Ja, men min datter Anna og jeg, vi har startet en lille biks, som vi kalder det, som ligger i et område, der hedder Institut for X i Aarhus. Mm. Og det er et iværksætterområde for unge. Der kommer både unge og gamle. Jeg er jo heller ikke helt ung selv. og vi har lavet den her madkiosk, som vi kalder vores sted. Og vi laver dagligt mad. Og vi laver mad til forskellige kulturelle events og pop-up ting. Det lyder som et rigtig godt projekt. Ja. Hvornår åbner den butik? Den er faktisk lige åbnet. Den er lige åbnet? Ja. Så kom bare an. Og hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Var helt sikkert. Mange mennesker? Ja, der er mange mennesker, der gerne vil have et godt måltid mad. Og vi hedder kiosk, men det er måske lidt misvisende i forhold til, hvad vi sælger. Ja. Fordi det er hjemmelavet mad og langtidshævet brød og gode pestoer og kager har vi selvfølgelig også. Og vi har også den her peanut bar. Så der kan man også komme hen og få den. Ja, det kan I. Ja. Det lyder dejligt. Ja. Jamen, tusind tak, Hanne. Tak, fordi du ville komme. Selv tak. Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at vi alle sammen er blevet meget klogere på de forskellige sundhedsmyter. Så tak for denne gang. Tak, fordi I så med. Og husk at besøge madkiosken i Aarhus.